Vi sidder her med the dollar, og hvis vi prøver at åbne op en gang, så kan vi se, at the dollar, det er altså vores kortholder, som har noget mere tekstur i overfladen. Det giver den lidt mere casual look og lidt mere rustik look. Der er plads til 6 kort i den, 3 på hver side. Og så har den et rum her i midten, hvor du kan have kvitteringer og diverse ting. Kortholderen, den kommer i 3 farver. Den vi har her, det er vores oxblot. Så kommer den også i cognac og i sort.